En helt ny aftale mellem Europaparlamentet og medlemslandene beslutter, at vi skal nedsætte vores energiforbrug med næsten 12% i fremtiden. Den slags beslutninger har man i det europæiske fællesskab truffet før, uden dog at være kommet helt i mål. Niels Fuglsang, kan det lade sig gøre at nedbringe vores energiforbrug? Det kan det, og det kommer vi i mål med den her gang. Nicolai Willumsen, tror du, at man kommer i mål den her gang? Ja, og det skal vi. Det er afgørende. Det skal vi diskutere i de næste 45 minutter. Velkommen til EU-debatten her på DK4. Niels Fuglsang fra Socialdemokratiet. Allerførst tillykke med aftalen. Du har jo været rapportør, som det hedder, på den energiaftale. Og måske du lige skal forklare for alle os dødelige, hvad en rapportør egentlig er i Europaparlamentet. Ja, jamen det tænker jeg, at du ved, Jens, men det vil jeg gerne forklare for dem, der følger med. Jamen altså, det handler jo om, at være rapportør, der har du den rolle, at du skal finde flertal, og du er chefforhandler for den her lov, som kommer fra Europakommissionen. Og den kan jo kun blive til en lov, hvis både parlamentet og ministerrådet, altså et flertal i Europaparlamentet, og ministerrådet, altså EU's regeringer, et flertal blandt dem, de er enige om det. Og som rapportør, der er det min rolle så at finde det der flertal i parlamentet, og finde de forskellige, der er en række politiske grupper. Jeg er jo socialdemokrat, men vi har ikke flertal alene, så jeg skal have fat i de liberale og de konservative, venstrefløjen, hvis de vil være med, og dem, der vil være med, skal jeg have med i den her aftale. Vi er jo 705 medlemmer af Europaparlamentet, så jeg skal ikke tælle til 90, men det må være 353, jeg skal tælle til, når jeg laver sådan en aftale. Så det første skridt er at være rapportør, er at finde flertal i Europaparlamentet, og så bagefter, når jeg har det flertal, så går jeg over til ministerrådet, det vil sige til formandskabet, det land, der har formandskabet i ministerrådet, det er Sverige nu, og så skal jeg have en aftale med dem. Og de har jo lavet samme øvelse i ministerrådet, at de har fundet et flertal blandt regeringerne. Og når jeg så bliver enig med ham, ambassadøren fra Sverige, fra det svenske formandskab, så har vi en aftale. Så går vi begge to hver især tilbage. Jeg går tilbage til parlamentet, han går tilbage til ministerrådet, og så skal vi have det stemt igennem. Hvis jeg har lavet en aftale med ham, som går helt ud over mit mandat i parlamentet, så kan jeg ikke få det stemt igennem. Og så har jeg jo lavet et dårligt stykke arbejde, men det har jeg forhåbentlig ikke. Du er i hvert fald kommet igennem. Vi skal lige for god ordens skyld til seerne sige, at aftalen er ikke stemt igennem i Europaparlamentet endnu. Det forventer vi, at det sker en gang i juni, er det ikke? Jo. Korrekt. Jo. Men sandsynligheden for, at den her aftale bliver til noget, og dermed skal udmøntes i medlemsstaterne, den er jo relativt stor. Så derfor tør jeg godt på forhånd at sige tillykke med aftalen. Det at være rapportør på et område er jo en stor ting. Ikke mindst når man kommer fra et lille land som Danmark, hvor man jo ikke sådan helt har de samme adgangsmuligheder for at blive rapportør, som mange af de store lande har. Men lad os kigge lidt på indholdet. Altså hovedoverskriften, den er jo, at medlemsstaterne i fællesskab skal sikre, at vi reducerer det endelige energiforbrug på mindst 11,7% i 2030. Og allerførst, hvorfor 11,7%? Hvor kommer det tal fra? Jamen, det kommer fra, parlamentet sagde 14,5%, og rådet de sagde 9%. Og så til de der forhandlinger, vi havde, det var sådan nogle 16 timer lange forhandlinger. Vi startede klokken 2 om eftermiddagen og var færdige klokken 6 om morgenen. Og der er det jo sådan en armlægning nærmest med ham, ambassadøren, så jeg sagde, du skal op over de der 9%, ellers så kan vi ikke lave nogen aftale. Og han sagde, jamen, vi kan slet ikke gå op til 14,5%. 11,7, det er sådan cirka lige midten mellem de to tal. Så det er jo så forhandlinger. Vi sagde 14,5, fordi vi havde nogle analyser. Der var nogle energieksperter, der havde lavet nogle analyser, der sagde, at det er egentlig, det vil være økonomisk muligt og omkostningseffektivt at gøre. Men de sagde 9%, fordi de
tænkte, jamen, hvis vi skal leve op til det mål, så skal vi renovere en masse bygninger. Vores finansminister bryder sig ikke om, at vi skal bruge så mange penge på det. Og så sagde vi, jamen, det bliver I nødt til, og så videre. Så og det vender vi tilbage til, hvordan Nicolai Wammen skal forvalte de her udfordringer. En anden Nicolai Villumsen, vores første parlamentsmedlem fra Enhedslisten. Det har jo altid været sådan, at I er gået sammen med Folkebevægelsen mod EU, men nu stillede du jo op for Enhedslisten og blev valgt. Traditionelt så kender vi jo jer for en meget ambitiøs linje på energiområdet og miljøområdet. 11,7%, som jo er mindre, som vi hører Niels sige, end det, som parlamentet i udgangspunktet ønskede. Er det tilfredsstillende? Altså, jeg havde da langt hellere set, at det var kommet på 14,5%, og der, jeg er heller ikke et sekund i tvivl om, at Niels har kæmpet hårdt. Men der skal heller ikke være nogen tvivl om, at jeg kommer til at stemme for den her aftale. Jeg havde gerne set, at det var mere, men det er bare så fuldstændig afgørende, at vi kommer i fuld gang med at få renoveret vores bygninger. Og hvorfor? Altså, det har vi behov for, både i forhold til klimaet. Altså, hvis vi sparer på energien, så sparer vi på forureningen, så udleder vi mindre, og så beskytter vi klimaet. Men så gør vi jo også noget, som er til gavn for os alle sammen, nemlig at vi kommer til at spare på energiregningen. Og det er, altså, det er jo ikke mindst de laveste indkomster, som vil have en kæmpe stor fordel af det. Og så sidst, men ikke mindst, så er det jo sådan, at jo mindre energi vi bruger, jo mindre afhængig er vi jo også af Putin og andre slyngler, som vi desværre i dag køber gas og olie og uran af. Og det skal vi også komme nærmere ind på, men prøv lige at tage mig ind i dit maskinrum der, fordi jeg er bekendt med, at din hovedforhandler i din gruppe, den portugisiske Pereira, har været meget kritisk over for den her aftale. Hvordan har I lagt jeres linje i jeres gruppe? Jamen altså, nu kan man sige helt konkret, så har mig og Niels også været i kontakt, og jeg har prøvet på at hjælpe så godt jeg har kunnet for at få bakket op. Jeg tror nogle gange kan man sige, når man kigger på venstrefløjen, så vil man gerne have, at hele verden skal ændres med et pennestrøg. Og virkeligheden er jo, at vi bliver også nødt til at gå på kompromis. Så som sagt havde jeg gerne set, at det her var endnu bedre, men vi ved også godt, at parlamentets positioner bliver også nødt til at være højere end det, vi realistisk ender på, fordi at rådet vil desværre ofte, når det gælder den grønne omstilling, trække i den anden retning. Så der her, det er jo sådan et, altså vi sidder jo i sådan nogle grupper, hvor det er nogle brede grupper, og der er forskel på hvor folk er henne, og der hvor Enhedslisten ligger, der ligger vi jo meget mørkegrønt, og prøver altid at trække mest muligt i en grøn retning, og det gør vi også. Men du er jo en gruppe, og jeg er jo også selv sådan relativt EU-skeptisk. Nu skal vi ikke have en længere snak om, hvor I lægger det snit. Men netop din ordfører er jo meget EU-skeptisk. Vil det naturlige for jer ikke være at stemme imod aftalen og sige, at det er jo ikke et EU-anliggende? Men altså, prøv at vi skal jo samarbejde om grænseoverskridende spørgsmål. Og det klimaet er et grænseoverskridende spørgsmål. Og hvad kan man sige, Enhedslisten har jo ændret sin holdning til EU. Altså det gjorde vi på sidste årsmøde. Altså vi ønsker ikke at melde Danmark ud af EU, vi ønsker at ændre EU. Og det er jo lige præcis det, vi gør, når vi har sådan en diskussion om, hvordan sørger vi for at få energirenoveret vores bygninger, så vi kan komme i mål med den grønne omstilling, så vi kan spare på energiregningen, og så vi kan gøre Europa uafhængig af Putin og andre slyngers gas og fossile brændsler. Men hvorfor skal Niels og du sidde i Europaparlamentet og træffe beslutninger om, hvordan vi renoverer vores offentlige bygninger, for eksempel her i Danmark? Jamen altså, klima er jo et grænseoverskridende spørgsmål, og vi skal jo virkelig lede an, og jeg mener, at Danmark skal være et grønt foregangsland. Men det er jo også en realitet, at hvis vi ikke får EU med, og hvis vi ikke har EU til at gå foran, og dermed også forhåbentlig få resten af verden til at gå med, så kommer vi ikke i mål med den nødvendige grønne omstilling. Så vi skal samarbejde i Europa, og vi skal samarbejde ikke mindst om grænseoverskridende spørgsmål, og det er klima jo virkelig. Men Niels, du har jo også en finansminister, som sidder herhjemme og har et anlægsloft over for kommunerne, som jo
ejer de fleste af de offentlige bygninger i det her land. Hvad siger din finansminister til, at du lægger en ambition ned over ham, der hedder 11,7% i 2030, og hvoraf en pæn del jo skal komme fra energibesparelser fra de offentlige bygninger? Mm-hmm. Ja, og en del, et af underkravene er, at 3% af de offentlige bygninger skal energirenoveres hvert år. Og det er jo noget, der kommer til at koste penge fra det offentlige. Men Danmark er jo endt med at støtte aftalen, og det tror jeg også, fordi det er jo det, jeg har argumenteret for, at man skal ikke se det som kun sådan en udgift. Altså det er det på den korte bane, men hvis man kigger lidt længere frem, så handler det jo også om noget af det, som Nicolaj siger, at vi kommer til at spare nogle penge på energiregningerne. Og det vil det offentlige også gøre, hvis man har nogle bygninger, der er bedre isoleret, og dermed skal bruge mindre energi på at varme dem op, fordi de holder bedre på varmen. Så jeg har argumenteret for, at men de drift, det er sådan, man skal se det. Niels Fuglsang, ja. Som man jo gerne holder sådan skarpt adskilt i diskussionen, fordi det er rigtigt, at du kan spare noget drift ved, at du sparer på energien. Men når man holder et anlægsloft i den offentlige sektor herhjemme, for eksempel, så er det jo blandt andet for at sikre, at arbejdsmarkedet ikke bliver overophedet ved, at byggepriser kvæg lønpres kommer til at stige for meget. Med den inflation, der ligger i vores samfundsudfordring i dag, er du ikke bange for, at det her tal på 11,7% og de underliggende krav, der ligger i forhold til de offentlige bygninger, kan være med til at presse yderligere på inflationen? Jamen, det er selvfølgelig en fare, at man overopheder økonomien, når man har inflation, men så mener jeg, så må man prioritere. Altså, jeg synes, det her det er så vigtigt af en række grunde, som også Nicolaj nævnte, altså vores klima, vores sikkerhedssituation i forhold til Putin. Så det er klart, at hvis man gør det hele på én gang, og alle mulige andre projekter i den offentlige sektor, så kan man risikere at overophede tingene. Men jeg mener så, at det her det er jo et signal om, og en lov om, at det her det skal man prioritere, også før forskellige andre ting. Fordi det er noget af det vigtigste, vi kan gøre for både vores sikkerhed og for vores klima. Og det er det, jeg har argumenteret for. Og det er der også folk, der er uenige i og har sagt, at det går for vidt. Og der er også nogle lande, ved jeg, der stemmer imod det her. For eksempel et land som Polen. De synes, det går for vidt. Men heldigvis er der jo tilsyneladende virker det, som om der er et flertal, der er enige i den her linje. I var jo begge to dejligt optimistiske, da vi indledte udsendelsen og proklamerede, at ja, den her aftale, den skal nok blive implementeret, således at vi rent faktisk lykkes med de her. I den sammenhæng har I jo begge to lidt historien imod sig. Hvis du går ind og kigger på tallene for vores energiforbrug i Europa, og sådan set også i Danmark over årene, helt tilbage fra 1970, så er det jo stort set kun i voldsomme krisetider, at vi får for eksempel coronatiden, at energiforbruget faldt, og det var marginalt, og så stiger det med det samme igen. Hvordan tør du være så optimistisk, som du var i indledningen af udsendelsen her? Jamen, jeg understreger jo virkeligheden også, at det er virkelig afgørende, at vi kommer i mål den her gang. Og det er det på grund af klima, på grund af sikkerhedssituation, på grund af de stigende energipriser. Og jeg synes, du rammer altså, hovedet på sømmet, Jens, i forhold til det her med udgiftsloft i kommunerne. Fordi nogle gange kan man jo også godt sidde lidt i den ene søjle i EU, og så glemme, hvordan er virkeligheden ude i kommunerne, hvor energirenoveringen skal finde sted på den lokale folkeskole. Og jeg synes, der tror jeg bare, det er helt afgørende, at vi sørger for at have rettidig omhu. Altså, fordi det er rettidig omhu at få renoveret den lokale folkeskole eller daginstitution, sådan at der bliver sparet på energiregning. Og det er rigtigt, det er to forskellige kasser. Og der synes jeg, der bliver man nødt til at være fleksibel, og så tage konsekvensen og få sørget for, at der så er det rum i forhold til de offentlige anlægsudgifter, som gør det muligt at lave den her energirenovering. Og jeg tror også, det er vigtigt i den sammenhæng at huske, jo, at lige præcis den inflation, vi ser lige nu, er jo også i høj grad drevet af de her energipriser, der stormer op. Så det bedste, vi kan gøre for at undgå, at vi har den her inflation, der fortsætter, det er i virkeligheden at få lavet rettidig omhu til fordel for kommunekassen generelt, når energipriserne eller regningerne kommer til at gå ned fremadrettet.
Men hvis vi nu kigger på de traditionelle tre bundlinjer, altså der er den økonomiske, der er den sociale, og så er der den miljømæssige, altså klimabelastningen her i særdeleshed. Kan du så ikke frygte som venstrefløjs repræsentant, at det her kommer til ude i kommunerne at gå ud over den sociale bundlinje, i og med at kommunerne er meget presset på anlæg og demografi og en lang række andre udfordringer. De har et anlægsloft, og de har også et serviceloft ude i den enkelte kommune. Men hvis vi bare kigger på anlægslofterne og de behov, der er for nogle steder at lave sammenlægninger af skoler og så videre, at skal vi sige, den opgave ikke bliver løftet, fordi nu skal man ind og bruge alle pengene på at renovere på eksisterende bygningsmasse for at efterleve den her europæiske aftale. Men det er der en fare for. Og derfor er der ligesom, hvad kan man sige, nogle bureaukratiske grænser, man har sat lige nu, som man bliver nødt til at se på. Altså, man har lavet en budgetlov, fordi Danmark tilsluttede sig EU's finanspagt, der så har gjort, at vi har den her meget stramme styring af anlægsloftet i kommunerne. Og der er det bare nødvendigt at tænke rettidig omhu ind. Altså gøre det muligt for kommunerne at få lavet de her renoveringer, så de kan få sparet på energiregningerne fremadrettet til fordel for Danmarks frihed over for Putin, til fordel for klimaet. Så man bliver nødt til at se mere fleksibelt på det. Og jeg tror også, at det er sådan en helt generel tilgang, der tror jeg er ret vigtig i forhold til, om EU kan nå i mål med den grønne omstilling. Det er, at hvis man fastholder sådan en meget rigid økonomisk styring sådan ud fra kun ét parameter, men ikke tænker på, at der er en nødvendig grøn omstilling, der skal laves, og der er nogle nødvendige sociale hensyn, der skal laves, jamen så er det både altså Viborg Kommune eller Herlev Kommune får problemer med at levere på den grønne omstilling. Men det gør de altså også i Bulgarien og Portugal og alle mulige andre steder, og der kommer problemerne til at blive endnu større. Så hvis vi skal ligesom leve op til det, vi gerne vil, så bliver vi også nødt til at tage konsekvensen hele vejen rundt, og ikke sådan sidde hvad kan man sige, holde rigidt fast i fordoms budgetstyring, når der er behov for rettidig omhu. Nu hører vi Nikolaj nævne, at der jo er nogle krav i forhold til det, at vi ligger op, jo er bundet til euroen, hvor vi jo ved, at der er begrænsninger for, hvor stort et underskud vi må have, og hvor stor en gæld i forhold til BNP. Vi må have en gæld, der ligger på 60% af bruttonationalproduktet. Det er så ikke alle lande i EU, der overholder den ramme, skulle hilse at sige. Ja. Og så har vi jo et 3% strukturelt underskud, som er maksimal underskud, man må have. Der ligger vi jo meget langt væk, for det kan godt være, at vi har en budgetlov, som skal flugte det europæiske samarbejde, men vi ligger jo på den virkelig pæne side med et strukturelt underskud, der jo er under 1% i gennemsnit af vores BNP. Kan du ikke banke på inde hos Nikolaj Vammen og så sige, ved du hvad, jeg kommer her med et fantastisk tilbud til dig. Vi efterlever det her, og du hjælper kommunerne ved at give dem mulighed for rent faktisk at udmønte det. Du må lige hæve det der budgetloft lidt, og så acceptere, at vi arbejder med lidt større underskud? Jo, altså jeg er sådan set meget enig i, at de der regler skal reformeres. Det er der jo også lagt op til. Nu har nogle af dem har været sat ud af kraft her under corona, i forbindelse med coronaepidemien, fordi at der er mange lande, der har behov for at bruge rigtig mange penge på hjælpepakker osv. Og de er stadig ud af kraft, og det er meningen, at man her i 2023 skal diskutere, skal vi fortsætte med de samme regler, eller når de kommer tilbage her i 24, skal vi så have nogle andre former for regler. Og jeg hører til dem, der siger, at jeg synes, man skal lave nogle justeringer af de regler i forhold til at sige den grønne omstilling. Hvis man bruger pengene på grøn omstilling, det kan være energirenoveringer, det kan være grøn vedvarende energi, så må der altså være lidt mere fleksibilitet i de regler, fordi det er klart, at vi skal have, det er ikke ansvarligt at bare øge gælden
uendeligt. Som du siger, Jens, så er vi meget langt fra at gøre det i Danmark i dag. Men det er heller ikke ansvarligt at undlade at lave den grønne omstilling, der skal til, fordi at man er styret af nogle meget stramme budgetregler. Det er jo også en måde desværre at give en gæld til fremtidige generationer, hvis vi ikke laver den grønne omstilling, der skal til. Derfor synes jeg, at der skal noget grøn fleksibilitet ind i de regler, så man godt kan få lov til at lave grøn omstilling, uden at skulle tælle det på samme måde, som hvis man bruger penge på alle mulige andre ting. Men en finansminister vil vel typisk i den sammenhæng så sige, at uanset om du bruger den på grønne investeringer eller ej, hvis det er sådan, at der ikke er arbejdskraft nok til at gennemføre de renoveringer, der skal til, og det dermed presser arbejdsmarkedet, så får du det lønpres, og så har du inflationen. Mm. Og det er i virkeligheden noget, det med arbejdskraften, det er noget af det, jeg er mest bekymret for. Og når du spørger til, om det her det bliver en realitet, om de her mål, vi har sat, det bliver en realitet, så tror jeg på det, også fordi vi har sagt, det skal være bindende mål, i modsætning til tidligere, så har det været nogle vejledende mål. Men det, som du nævner der, Jens, det er noget, det jeg er mest bekymret for i forhold til, om vi når det, det er arbejdskraften, om vi har den tilstrækkelige arbejdskraft. Og der synes jeg kan se, at regeringen i Danmark har en dagsorden, der handler om, at vi skal have mere faglært arbejdskraft. Og det synes jeg er særdeles fornuftigt. Det skal vi have gang i så meget som muligt. Ikke bare i Danmark, men i hele Europa, fordi lige nu, der har vi altså ikke nok faglært arbejdskraft. Der er for mange, eller der er for få, der har evnerne til, der er blevet uddannet til, at de kan energirenovere og lægge rør og alle de ting, der skal til, for at vi kan nå de her mål. Jamen altså, politik er jo et spørgsmål om politisk prioritering, og man kan sige, at det, man har gjort med at have det anlægsloft, man har, det er i virkeligheden at sige, at kommunerne ikke må bruge nogle penge, de har. Fordi kommunerne har de her penge, men må ikke lave en renovering af daginstitutionen eller skolen på grund af de regler, vi har sat op. Og det har man jo så gjort, fordi man vel så tænker, at det er vigtigt, at der er nogen, der får lavet en swimmingpool på Villavejen eller et eller andet andet. Og der er det så ligesom, at vi står i en klimakrise, vi står i et akut behov for at blive uafhængige af Putins gas osv., og der er det bare fuldstændig nødvendigt, at vi så giver kommunerne lov til at lave den her energirenovering. Og så skal vi selvfølgelig sørge for... Også hvordan vil du så begrænse det private forbrug? Nu nævner du en swimmingpool. Nå jo, men det er jo et spørgsmål om... Hvordan vil du effektuere det rent politisk? Jo, men lige nu kan man sige, nu holder man bare den offentlige økonomi tilbage, og så accepterer man, at flere af vores skattekroner skal gå til at betale en varmeregning for folkeskolen, når den kunne blive lavere ved at lave en renovering. Og der er det jo bare, hvis du giver kommunerne lov til at bruge de penge, jamen så kan det være, at de vinder, at hvad kan man sige, de er først til at få lavet aftalen, før ham, der skal have lavet en swimmingpool. Og så skal vi selvfølgelig have sørget for at få uddannet nogle flere håndværkere, og dem, der ligesom skal være frontkæmperne i den grønne omstilling, det har haltet bagud i rigtig lang tid. Og vi skal også passe bedre på dem, for det synes jeg i virkeligheden er en rigtig vigtig pointe. Jeg sidder parallelt med alt det her, og forhandler om at få en bedre beskyttelse af bygningsarbejdere mod asbest. Og det hænger fuldstændig uløseligt sammen med det her, fordi når vi har de her høje mål om at få renoveret millioner af bygninger i Europa, hvilket er drønhamrende vigtigt, som vi har siddet og talt om, jamen så er der 10.000 bygningsarbejdere, der kommer til at gå ind og renovere bygninger, som indeholder det her dødelige asbest, som først blev totalt forbudt i EU i 2005, og som risikerer at miste livet i mange år frem. Og der er det bare fuldstændig afgørende, at sådan, hvad kan man sige, et helt grundlæggende første skridt i en socialt retfærdig grøn omstilling, tænker jeg, er, at dem, der faktisk laver den grønne omstilling, de ikke mister livet på at lave den. Så jeg synes, at man skal sætte handling bag ordene, når von der Leyen, EU-kommissionsformanden, har sagt, at vi skal have en socialt retfærdig grøn omstilling, og så sørge for, at vi får en bedre beskyttelse af de bygningsarbejdere, der skal lave den grønne omstilling på. Men nogen vil jo så sige, at hver eneste gang, at der så kommer nye krav og nye krav, så bliver det bare dyrere og dyrere og dyrere, og det ligger så oven på den udfordring, som er, både i forhold til arbejdskraft og i forhold til økonomi. Jo, men der er også det her igen med rettidig omhu, ikke? Fordi hvis du er i gang med at renovere en bygning, og du klimarenoverer den, men du ikke sørger for at få fjernet asbesten på samme tid, så ender du i en situation, hvor du ikke alene får
bygningshåndværkere, måske også naboer eller beboere eller brugere af den her bygning, der bliver syge. Det kommer til at koste på sygehusregninger, det kommer til at betyde, at færre hvad kan man sige, håndværkere i fremtiden og borgere generelt, folkesundheden skades. Men det gør jo også, at hvis vi så får den gode idé, at nu skal vi faktisk gøre noget ved folkesundheden, nu skal vi få fjernet den her asbest om 5 år, jamen, så har vi først lavet en energirenovering, og så skal vi ind og åbne bygningerne igen, for så at få fjernet asbesten. Og der er det bare sådan, det helt simple budskab for mig er, skal vi ikke lige tage altså, 2 fluer med 1 smæk, og så få fjernet den her dødbringende asbest, få passet godt på bygningsarbejdet, samtidig med, at vi får lavet den energirenovering, som er så drønhamrende afgørende at få gjort. Vi har før udsendelsen bedt vores seere om at stille nogle spørgsmål til jer, og vi har faktisk fået til seere spørgsmål fra Svend Jensen, som tapper ind i det her. Han skriver tillykke med energiaftalen, Niels Fuglsang, og så skriver han følgende. Du har udtalt, at det er helt fantastisk, at det er lykkedes at presse medlemsstaterne til et langt mere ambitiøst mål for energieffektivisering. Men hvad sker der, hvis medlemslandene ikke har sparet de 11,7% på energiforbruget i 2030? Og er det overhovedet realistisk, at medlemslandene kan og vil nå det mål? Nu har vi været inde på det sidste spørgsmål. Det har sådan været omdrejningspunktet for vores diskussion her. Men hvad sker der egentlig, hvis det er sådan, at du har sagt, det er et bindende mål i modsætning til tidligere? Ja. Og hvor bindende er det så? Jamen, det er egentlig et kompliceret spørgsmål, Jens, fordi det er bindende på EU-niveau. Det er ikke bindende på medlemsstatsniveau. Det ville vi gerne have skrevet ind. Det var de meget modstandere i rådet. Det er klart, de vil helst have, at de ikke skal kunne holdes ansvarlige. Men vi har fået lavet, synes jeg, en ret streng og god kontrolmekanisme, som jeg vil sige, at det gør det de facto bindende for medlemslandene. Den handler om, at de løbende, så skal de lave sådan nogle planer for, hvordan vil de leve op til det? Hvad vil de gøre for at leve op til de her målsætninger? Og hvis dem skal de så aflevere til kommissionen, og hvis de så falder bagud i forhold til planerne, altså reducerer mindre, end de sagde, de ville gøre i planerne, så kan kommissionen give dem, så kommer der en henstilling fra kommissionen, der siger, nu er I bagud, hvad vil I egentlig gøre for at komme op i tempo? Og der skal landene så må de fremlægge nogle yderligere initiativer. Hvis de ikke gør det, så kan kommissionen tage dem til domstolen. Og derfor så vil jeg sige, selvom de var meget modstandere af at skrive, det skulle være bindende på nationalt niveau, så vil jeg sige, når man har en mekanisme, hvor man kan tage sig retten for ikke at gøre det, som loven siger, så er det vel ret bindende, vil jeg sige. Men er det ikke i sagen, er det ikke alligevel sagens kerne et typisk Bruxelles-kompromis, som så har så svært ved at komme i mål, netop fordi hver gang vi taler om de meget besværlige mål, så støder Europaparlamentet altid ind i den nationale præmis, nemlig at nationalstaterne ser tingene alene ud fra deres eget medlemsstats, deres egen stats og deres egen regerings hensyn, og derfor vender sig imod, at de skal bindes op. Nu kan man så binde kommissionen op på det, men ret beset kan kommissionen jo ikke udføre noget af det, medlemsstaterne skal gøre. Er det ikke et problem? Jo, altså det er et problem, synes jeg, at medlemsstaterne som regel forsøger at sige, jamen det her det skal være vejledende, og man skal ikke kunne holde os ansvarlige i forhold til det. Der vil jeg så sige, at det må vi jo se, hvad der sker, men vi har fået lavet en mekanisme, så de kan tage sig retten for ikke at levere på det her. Og det tror jeg, man som medlemsland vil tage alvorligt. Det må man jo gå ud fra. Jeg skal lige have styr på, hvem er det, der kan komme i retten? Det kan landene, altså det kan regeringerne komme i retten. Altså kommissionen kan lave sådan en, ja, på engelsk hedder det en infringement procedure. Altså de kan åbningsskrivelse. En åbningsskrivelse. De kan, hvis landene falder bagud i forhold til det mål, de har frem mod 2030, og det ser ud som om, de ikke når det, så kan de tage til retten af kommissionen. Altså regeringen er det, der bliver taget retten. Og jeg tror, Jens, at
det er jo ikke rart selvfølgelig at blive taget i retten. Vi har også set det før i Danmark. Der var, vi har det her vandrammedirektiv, hvor vi ikke leverede tilstrækkeligt på at reducere de her planer for, hvordan vi vil reducere kvælstof i vores vandmiljø. Der bliver vi taget i retten. Det er jo ikke morsomt for en regering, og det er heller ikke morsomt sådan i offentligheden. Nu, altså, så bliver man jo udstillet i forhold til, at man ikke leverer på tingene. Nu har vi jo det her klimaråd i Danmark, der har leveret nogle rapporter om, at man er bagud i forhold til klimaindsatsen. Der er jo ikke nogen regering, der synes, det er særlig sjovt at skulle forsvare det. Så der ligger nogle, både nogle juridiske, men også nogle sådan shaming. Ja, altså, man bliver udskammet, hvis man ikke leverer på det i offentligheden. Og det tror jeg trods alt ikke, der er nogen regering, der synes er så morsomt. Men EU, og måske især Europaparlamentet, har jo gennem alle årene, jeg kan huske, i forhold til parlamentets arbejdsmetode, brugt netop shaming, altså at man udstiller og gerne vil have ind i aftalerne, at man udstiller dem, som ikke overholder aftalerne. Det har jo ikke forhindret, at vi har masser af aftaler, som ikke er nået i mål. Nej, og der er også et spørgsmål om politisk vilje jo. Altså, fordi det handler også om, at EU-kommissionen så skal træffe den beslutning og sige, nu tager vi et medlemsland, der ikke laver energirenoveringer for EU-domstolen. Og der er det jo nogle, altså vi snakker vi jo ikke om nu, men nu diskuterer vi for eksempel Polen og overholdelse af grundlæggende retsstatsmekanismer eller Ungarn. Der har man faktisk i virkeligheden nu i ret lang tid haft nogle værktøjer, man har tøvet med at bruge fra EU-kommissionens side til at smække EU-kassen i for de lande. Så det er bare sådan et eksempel på, at der kan godt være den der, hvor EU-kommissionen føler, at der er et politisk pres for, at man skal se igennem fingre med, at den her aftale om energirenoveringer ikke bliver overholdt. Men hvis den politiske vilje i kommissionen er der til at indlede de her sager, og EU-domstolen, hvad kan man sige, fælder dom, jamen så koster det jo millioner og kan løbe op i milliarder for medlemslandene, hvis de ikke leverer på det. Så det kan godt få en voldsom konsekvens. Der hvor vi har en grundlæggende problem, synes jeg, i forhold til hvad kan man sige, lige præcis om aftaler bindende på EU-niveau eller binder de enkelte medlemslande, når det handler om den grønne omstilling, både i forhold til klima og natur, så er det jo, at vi har det her lurpasseri. Altså, fordi problemet er jo, at når vi så går foran i Danmark, lad os sige, at vi energirenoverer rigtig mange, så er det i virkeligheden en dårlig undskyldning for andre lande til ikke at gøre det samme. Så det bedste er jo i de her aftaler, hvis vi kan få det bindende på hver enkelt medlemsstat. Altså det er hver enkelt medlemsstat, der skal lave de her knap 12% energirenoveringer. Og det er en kamp, vi løbende har. Og der har du da helt ret i, der lurepasser de enkelte regeringer. Altså Danmark lurepasser jo også, fordi konsekvensen er eksempelvis, at Danmark skulle på naturområdet beskytte 30% af al vores natur og 10% af vores natur markant, som er det, som den biodiversitetsstrategi, EU har vedtaget, er, vil jo betyde store omlægninger af landbruget i Danmark. Og der har man det jo fint med at sige, at så kan vi skubbe det ned til Polen eller til Bulgarien, så er det dem, der skal passe på deres natur. Så jeg tror, at for at få gjort op med det her, den her tendens, ikke? Så gælder det om at få gjort op med lurepasseriet, og så sige, altså at være konsekvens. Altså at det ikke bare er der, hvor vi står godt, men også der, hvor vi står og har et stort hjemmearbejde at lave. Man ønsker bindende niveauer på hver enkelt medlemsland. Du lyder næsten sådan helt føderalistisk, når det kommer til klima- og miljøspørgsmål. Jeg synes ikke, det er et spørgsmål om føderalisme. Jeg synes, det er et spørgsmål, vi bliver nødt til at handle på et grænseoverskridende spørgsmål, der er en biodiversitets- og en klimakrise, og at hver enkelt land har behov for at levere, og at det ikke skal være muligt for nogen at gemme sig bag ved, at andre går foran. Vi skal lige en lille smule dybere ned i aftalens indhold, for at finde ud af, hvad det egentlig betyder, for når man læser sådan en energiaftale, så kan man godt en gang imellem tænke, okay, og man ikke også, der sidder en sagsbehandler ude i en byggeteknisk afdeling i kommunen og tænker, hvad betyder det så egentlig? Altså, det der er til at forstå, det er jo, at vi har et endeligt energiforbrug på mindst 11,7%. Det skal nedbringes med 11,7% i 2030. Og så står der et mål, der er sat i forhold til de prognoser for energiforbruget for 2030, der blev foretaget i 2020. Og så kommer der nogle ting her.
endelig energiforbrug på 760 millioner ton olieekvivalenter og 993 millioner ton olieekvivalenter til primærforbruget. Hvad betyder det? Jamen altså, olieekvivalent, det er jo et mål for energi, hvor meget energi vi bruger, ikke? Og de her høje tal for tons olie, altså det var, hvis vi brænder så mange tons olie af, det er det, vi så må brænde af ifølge aftalen her, ikke? Det vil sige, det er olieekvivalenter, det er ikke nødvendigvis olie, vi brænder af, men det svarer til, hvis vi havde brugt så meget olie. Det kan så også være vindenergi eller gas eller andre former for energi. Og det skal nedbringes med et konkret tal, der svarer til 11,7%. Og man har jo lavet, altså som du siger, Jens, det er jo, altså EU er jo ikke den bedste kommunikator altid på det her, synes jeg. Det har vi sikkert også. Det er sikset beskrevet, det der. Det kan godt være, vi har sikkert også medansvar. Men sagen er, at man har lavet sådan en fremskrivning i 2020 for, hvad ville vi bruge i 2030, hvis vi ikke gjorde noget? Sådan en business as usual. Og der siger vi så, det skal ligge 11,7 under det, vi havde ligget på i 2030, hvis vi ikke havde gjort noget. Så olieekvivalenterne handler simpelthen om det samlede, det er en formel på det samlede energiforbrug. Ja, det er det. Og bare lige en ting, det svarer 11,7, det kan man også sige, hvor meget er det, men det er hele, det svarer næsten til hele Spaniens energiforbrug. Så alt, hvad Spanien bruger, det skal væk i 2030. Så det er mere end at skifte en elpære. Der står også, at forbrugsgrænsen for det endelige forbrug vil være bindende for medlemsstaterne, det har vi været inde for som helhed, mens målet for primær energiforbruget vil være vejledende. Hvad betyder det? Det endelige forbrug, det er det, vi samlet bruger i, altså herude, når vi tænder lyset. Det er slutforbruget, altså ude ved forbrugerne. Det primære forbrug, det er ude ved kraftværkerne. Så man kan sige, det er det, som kraftværkerne bruger, det er højere end det endelige forbrug, fordi der bliver tabt noget energi i ledningerne. Men hvorfor skal det kun være vejledende så? Det er fordi medlemsstaterne vil have det. Det skulle være vejledende. Vi vil gerne have, at det skulle være bindende begge to. Men det endelige forbrug er det vigtigste, fordi det er vores slutforbrug. Så det er ikke kraftværkerne, der skal effektivisere, det er du og jeg? Når vi siger, at det endelige forbrug skal nedbringes, så kan det jo både være kraftværkerne og du og jeg. Altså det vi bruger her i vores samfund, det skal ned, og det kan man både gøre ved, at kraftværkerne bliver mere effektive, men det kan vi også gøre ved, at vi bruger mindre energi, altså at vi renoverer. Og så et sidste opklarende spørgsmål. Det endelige energiforbrug er slutbrugerens energiforbrug, mens primære energiforbruget også omfatter det, der bruges til produktion og levering af økonomi. Og hvor er virksomhederne så henne i den sammenhæng? Hvem er de? Virksomhederne, de er i det endelige forbrug. Man kan sige... Så virksomhedernes mål er bindende? Virksomhedernes mål er bindende, ja. De er med i hvad kan man sige, det endelige forbrug, og det er bindende. Og det endelige forbrug, det er hele samfundets. Altså det er som alt er inkluderet i det endelige forbrug. Det er derfor, jeg har sagt, jamen, hvis vi skulle gøre et af dem vejledende, så det endelige, det er vigtigere end det primære. Fordi det er kun ude ved kraftværkerne, vi måler der. Nicolaj Willumsen, der bliver jo lavet mange aftaler og i øvrigt også mange fremskridt. Nu har vi taget alle problemerne op, men der har jo været kæmpe fremskridt i forhold til brugen af sol og vind. Mm. Både i det samlede EU, men jo også herhjemme, hvor næsten 60% i dag af vores samlede energiforbrug, det kommer fra sol og vind. Det er stadig stigende, eller den andel er stadig stigende. Hvis vi nu har det billede foran os, at vi bruger energikilder, som ikke er forurenende, hvorfor i alverden skal vi så spare på energien? Jamen, det skal vi, fordi vi på kort sigt har brug for det. Vi har ikke fået omstillet hele energiproduktionen endnu. Men selv også når vi har det, så tror jeg, det er vigtigt at være opmærksom på, at så har vi stadig brug for at bruge den grønne strøm andre steder end i
skoler og daginstitutioner og hjem, der skal opvarmes. Altså, vi taler jo om, hvordan får vi omstillet den grønne, hvordan får vi lavet en grøn omstilling af vores skibstransport og vores flytransport. Og der skal vi jo, altså, der skal vi gerne hen et sted, hvor vi bruger grøn energi til at lave det, man kalder power to X, altså lave noget, så et fly ikke skal have olie. Men er det så ikke også ligegyldigt, hvor meget energi vi bruger? Jeg tror bare, det har desværre en lang periode, hvor vi får brug for den grønne strøm. Og så er der jo en anden ting, der så også bare er, at det er også bare en fordel for den enkelte at få sat varmeregningen ned. Og derfor er det en god ting at få lavet energirenoveringerne. Så jeg tror både på kort sigt og på lang sigt, så er det her rigtig, rigtig fornuftigt. Et sidste seerspørgsmål i den her sammenhæng om, hvad det er for et mix, vi har, det kommer fra Lone Svendsen, som skriver, at det kan virke deprimerende, at Tyskland taler om at genåbne kulminer og udskyde udfasning og produktionen af dieselbiler. Har Ruslands krig mod Ukraine i virkeligheden slået os tilbage til start på energi- og klimaområdet? Det tror jeg ikke. Det er et godt spørgsmål fra Lone, synes jeg, fordi som jeg ser det, så er det lidt tvetydigt, det der er sket. Først og fremmest mener jeg, at Putins krig har øget ambitionerne på det grønne. Altså kommissionen kom jo med det her forslag om energieffektivitet og vedvarende energi, og de var ude at sige efter krigen, vi kom med et forslag før krigen, men vi kan godt se nu, det var ikke ambitiøst nok. Så vi bliver nødt til at hæve, kære parlament, kære ministerråd, vi er ikke godt nok hæve målsætningerne, fordi vores forslag, det er ikke ambitiøst nok i lyset af den krig, der foregår. Så jeg vil sige, først og fremmest, så skubber det her på den grønne omstilling. Alle kan se, de fleste kan se, at vi har brug for mere energieffektivitet og vedvarende energi for at slippe af med Putins gas. Men det er jo rigtigt, som Lone skriver, på den korte bane, så har vi set kulminer, der bliver genaktiveret, bliver åbnet i Tyskland, og vi har set gasaftaler med Katar, og vi har set nogle forskellige initiativer, som egentlig er meget sorte, som er, altså, modarbejder klimaet. Og det er jo på den korte bane, fordi man kan ikke, de her planer, vi har her, det er jo nogle, der skal gennemføres over de kommende år. Vi kan ikke sådan sige, jamen i morgen, der skal være de her energiøer, de skal bare findes med vindenergi, de skal findes i morgen. Det tager jo lang tid at bygge det, så på den korte bane, så er der nogle lande, der genåbner kul og gas osv. Og der netop på grund af Ukraine, og der kunne jeg godt tænke mig lige, at tiden går jo godt, går hurtigt i godt selskab, som vi siger, vi har ganske få minutter tilbage, og derfor vil jeg godt lige spille den over spørgsmålet her over til dig, Nikolaj, fordi når vi kigger på Tyskland, som jo har repræsentation af de grønne i regeringen, så har de jo måttet gå kraftigt tilbage på deres ambitioner og anerkende en helt anden, det vi kalder taksonomi, altså hvad der er acceptabelt som værende grøn energikilde. Har venstrefløjen en udfordring her? Altså det har Enhedslisten og venstrefløjen ikke, men det har de grønne i Tyskland, og jeg synes, at det er skuffende, de har gjort det. Og jeg tror, jeg kan virkelig godt forstå Lones spørgsmål, fordi jeg tror, man skal ikke undervurdere, at der er en modoffensiv fra hvad kan man sige, kulsorte kræfter, der i virkeligheden misbruger den her forfærdelige krig i Ukraine til at sige, at man skal ikke lave den grønne omstilling. Og der foregår sådan, vi er ved en skillevej lige nu, men jeg synes bare, der er en ekstremt vigtig pointe, der er i. Vi kan se, at amerikanerne nu også har lavet en kæmpe stor klimapakke. Hvis vi vil skabe fremtidens grønne arbejdspladser, altså at sikre, at der er gode jobs fremadrettet i Danmark, og i resten af EU, jamen så gælder det om at sætte turbo på den grønne omstilling. Så det her, det handler både om klima, det handler om sikkerhedspolitik, men det handler også om, at der skal være et godt job til herre og fru Jensen i fremtiden. Og lige ganske kort til sidst, din optimisme, den er stadig intakt, som da vi startede udsendelsen. Altså, den grønne omstilling, det er en hård kamp, men vi kæmper den, og jeg tror på, at vi kan nå i mål, hvis vi fortsætter presset. Og Niels, din optimisme er også stadig intakt, trods de mange advarsler. Der er mange advarsler, og der er mange kampe, men vi tror på det, og lige nu med de her aftaler, der går det fremad og ikke tilbage, og det er i hvert fald noget at holde fast i. Niels Fuglsang fra Socialdemokratiet og Nikolaj Villumsen fra Enhedslisten, begge medlemmer af Europa
parlamentet. Tusind tak, fordi I kom her og tog os igennem energiaftalen. Og vi er snart tilbage med endnu en udgave af EU-debatten. Det er lige her på DK4. Tak for i dag. Programmet præsenteres i samarbejde med Europa-Nævnet.